Selvom vi efter selvstyrelovens indførelse sidder på en stor del af ansvaret for politikken, så er der stadig væsentlige områder, som styres fra København. Torsdag vælger vi 2 mandater, som skal kæmpe Grønlands sag i Folketinget, og der er stadig masser at kæmpe for. – 32 grønlandske sagsområder styres fortsat fra Danmark. Heriblandt retsvæsenet, politiet og anstalterne. Herudover ligger ansvaret for ikke mindst udenrigspolitikken også i København. Velkommen til Valgdebat i KNR. Og velkommen til jer her i studiet. Til at starte med skal vi høre, hvad det allervigtigste område for jer vil være, når I eventuelt kommer i Folketinget. Og vi starter ved dig, Randi Vestergaard Evaldsen, Demokraterne. Hvad vil det allervigtigste være for dig? Jamen selvfølgelig så er alle områderne vigtige, men det allervigtigste, jeg vil pointere her, det er udenrigspolitikken. Det er enormt vigtigt, at vi har en meget tydelig og tilgængelig stemme i Folketinget, da meget af beslutningerne tages i Folketinget. Så derfor er udenrigspolitikken et meget vigtigt område for os. Aya Chemnitz Larsen, Inuit Ataqatigiit. Jeg synes, det vigtigste det handler om tryghed, så jeg vil sige familieretten, og så er det et stærkt retssamfund, at vores retssikkerhed den bliver styrket. Jonas Nielsen, Atassut. Ja, vi skal styrke investeringerne i Grønland, så det er erhverv, vi skal interessere os for. Bitsi Høgh. I Siumut, der vil vi arbejde for. Selvfølgelig er det Inatsisartut og naalakkersuisut, der bestemmer, hvilke områder vi tager hjem først. Men vi har en liste, der siger, at vi vil gerne have Veterinær- og Fødevarestyrelsen hjem, vi vil gerne have Udlændingestyrelsen hjem, og vi vil gerne have forhandlingsret inden for forsvars- og udenrigspolitikken. Per Rosing Petersen, Parti Nalarak. Altså, der skete noget historisk den 4. januar under Søndagsavisen, hvor Martin Lidegaard, udenrigsministeren, indrømmede klart og tydeligt gennem medierne, hvor vigtigt Grønland er for Danmark. Så med det i mente, der er det utrolig vigtigt for os, at vi i stedet for at kalde det for et tilskud, finder en forhandlingsløsning på, at vi i fremtiden har en afgift. Når du udnytter et eller andet, så skal du betale for det, og det er utrolig vigtigt for os, at vi genforhandler det. Samtidig med, at udenrigspolitikken, som er fuldstændig kædet op sammen med udenrigshandel og alt det der, så det der 2 ting hænger sammen, og udenrigspolitik og udenrigsministeriet er utrolig vigtigt for os også. Godt. Det du taler om her, det er i forhold til bloktilskuddet, der i stedet for et tilskud skal være en afgift. Ja. Godt. Lad os lige holde fast i den. Hvad er der i vejen med den måde, det er på nu? Altså, tilskud er noget, man giver til sådan noget, vi betragter som underskudsgivende. Ikke? Når Martin Lidegaard kan indrømme, at Grønland er utrolig vigtigt, så betyder det, at det er noget, der man drager nytte af. Og noget, man drager nytte af, skal man selvfølgelig betale for. Ja. Bloktilskud til en blokafgift. Er der andre, der er enige i den? Aya Chemnitz Larsen? Jeg synes, det bliver sådan lidt en kamp om ord, i stedet for det egentlig bliver, at man er optaget af at gøre en reel forskel. Jeg synes, både i forhold til de områder, de 32 sagsområder, så koster det jo i virkeligheden det danske samfund 1,5 milliard kroner. Jeg er mere optaget af, hvordan kan vi udvikle erhvervsområdet, sådan så det er, at vi kan hjemtage nogle af de her områder. Hvordan kan vi i samarbejde med Danmark være med til at sikre, at vores erhvervsliv bliver udviklet, at vi sikrer, at der er større investeringer udefra. Det er med til at sikre, at vi kan hjemtage nogle flere områder, og vi kan leve op til selvstyreloven. Godt. Og så bliver udenrigspolitikken også nævnt fra både Per Rosing Petersen og Randi Vestergaard Evaldsen. Hvorfor er det vigtigste for jer? Det er enormt vigtigt, fordi vi gennem selvstyreaftalen også har retten til at sidde ved bordene, der er afgørelser om Grønland. Og det er enormt vigtigt, at vi er med, når disse afgørelser bliver taget, fordi at det omhandler vores områder også. Så lige meget hvad det er, der bliver snakket om ved bordet, så vil vi gerne fra demokraternes side, at vi er med der. Med hensyn til bloktilskud, som I også snakker om her, det gør jo udgør en stor del af vores økonomi heroppe. Og vores demokraternes klare mål, det er, at vi af årene skal nedtrappe bloktilskud, sådan så vi i sidste ende er selvbærende økonomisk. Og det er et mål for demokraterne at blive økonomisk selvstændige. Så hvis København går med amerikanerne i krig med Gaddafi, eller hvad den næste Gaddafi hedder, så skal de spørge Grønland først?
Det er jo, altså, når Danmark går i krig med Gaddafi, så er det jo ikke på den måde noget, der berører os i Grønland. Men lige så snart vi har for eksempel farvandet her omkring, når vi taler om det, om Nordvestpassagen og sådan noget, selvfølgelig så skal vi inddrages. Det er området, vores områder her, der bliver snakket om. Selvfølgelig skal vi være med, når man snakker om vores områder. Og i dag er der nogle problemer i forhold til den måde, man bliver inddraget i udenrigspolitikken? Og Aaja Chemnitz Larsen? Altså i forhold til udenrigspolitikken, så er et meget klart eksempel, det er jo det her med Pituffik. Det har en kæmpe stor økonomisk betydning for os, så selvfølgelig skal vi høres. I forhold til krige med andre lande, så er det jo i virkeligheden i direkte strid med grundloven, hvilket er ret tankevækkende. Men i og med, at det er rigsfællesskabet, der går i krig, så synes jeg også, at det er på sin plads, at Inatsisartut bliver hørt. Og vi så jo også meget gerne fra IA's side, at der var flere grønlændere, der blev involveret i forsvarets opgaver. Vi så jo også gerne, at forsvaret lavede nogle flere aktiviteter her i Grønland i forhold til for eksempel at lave en militær grunduddannelse, som gav mulighed for, at rent grønlandssproget også kunne blive optaget, og man arbejdede med deres danskkundskaber. Ja. Jonas Nielsen, er der sut? Altså, ja, altså med hensyn til de her uddannelser, som Aaja nu nævner, der skal man også tænke på, at der er jo et sprog på eksempelvis skib, som det her forsvar nu engang går ud på. Og der kan man jo ikke stå og sige, at nogen kan snakke grønlandsk, og nogen kan snakke dansk. Så den tror jeg ikke helt på, at man kommer i land med. Pitchi Høgh, du nævner... Nu når forsvars- og udenrigspolitikken hører ind under det danske, og er det ikke ensbetydende med, at Danmark skal råde over hele politikken selv? Fordi vi vil gerne høres, når det vedrører det grønlandske. Altså for eksempel, når vi snakker om Thule. Og så når vi bliver mere og mere involveret ind i forsvars- og udenrigspolitikken, der mener vi, at vi skal have flere og flere unge mennesker ind i for eksempel søværnet og marineområdet, sådan at vi ruster dem til at kunne komme ind på kystvagten for eksempel, og redskabsplanerne, som vi ønsker virkelig at få sat gang i, ligesom der er på islændingene. Mm. Men udover Thule, hvad er det så konkret for nogle områder, vi savner indflydelse på i udenrigspolitikken? Altså, igen, altså samhandel, udenrigshandel og udenrigspolitik det kan ikke skilles ad. Og det kan ikke være meningen, at vi kan have samhandel med andre lande uden for Danmark, samtidig med, at vi ikke har udenrigspolitik. Det her to ting hører unægteligt sammen, så det er utrolig vigtigt, at det er sammen. Vi kan tage et eksempel. I Tilslok-erklæringen, som blev underskrevet af Hans Enoksen og Per Stig Møller i 2004, siger jo direkte, at enhver forhandling med andre lande, der vedrører Grønland, der skal Grønland være med. Og vi har lige set flere eksempler på, hvordan Martin Lidegaard hen over Grønland tager til Washington og forhandler på det der på Pituffik omkring Exilis og alt det der. Så det der kan vi bare... Men der har vi da også lige set, at det grønlandske naalakkersuisut var inddraget, ikke? Altså, Vitus Royaki tog til Washington selv. Det synes jeg er mere på sin plads, at Martin Lidegaard klemmer den der Ittislok-erklæring og tager til Washington og forhandler på Grønland. Randi Vestergaard Evaldsen, hvor er det konkret, at det halter? Jamen, det har jo haltet meget den sidste regeringsperiode. At de to folketingsmedlemmer har gjort deres arbejde. Der er mange sager, der er klippet. Hvis man havde taget sager på forhånd, så var vi ikke nået dertil, hvor vi er med sælsagen for eksempel. Det kunne være stoppet, hvis man havde haft en mere konkret strategi for hvordan. Og det samme med Thule-sagen. Og så det noget med forsvarsaftalen også skal genforhandles. Men jeg er ikke enig i, at man skal have uddannelsen på grønlandsk, fordi kommer du ud på farvandene, der er ikke nogen, der tager telefon på grønlandsk. Det er internationalt sprog, vi skal satse på. Der er vist lidt problemer med din mikrofon, tror jeg. Aaja Chemnitz Larsen? Jeg er rigtig glad for, at der er flere partier, der har taget vores forslag til sig i forhold til, at vi skal have genforhandlet den her forsvarsaftale. Vi har behov for at få nogle meget mere klare rammer for, hvad Grønland får ud af Pituffik. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Det har en kæmpe stor betydning for vores samfund. I forhold til det her med sælfangst, så ved vi jo, at der er flere og flere beslutninger, som ikke kun bliver truffet i Folketinget, men også bliver truffet i EU for eksempel. For eksempel det her omkring sælfangst. Det har haft en kæmpe betydning i forhold til værdien. Den er faldet med 95%. Og så vil jeg sige i forhold til det her med, at
Jeg synes, det er rigtig ærgerligt, hvis vi begrænser vores primært grønlandstalende i ikke at kunne komme i forsvaret. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at det må være en målsætning. Og selvfølgelig er der en kæmpe opgave ude i folkeskolerne i forhold til at sikre, at de danskkundskaber, man har, de engelskkundskaber, man har, men det er nu engang en forudsætning. Forsvaret har jo lige holdt en hel masse informationsdage. Jeg har talt med rigtig mange unge, som er interesserede i at komme i forsvaret. Så derfor synes jeg, der er behov for at være konstruktiv og finde nogle løsninger. Vi har et meget konstruktivt og konkret forslag. Så er vi lyd på dig igen, Randi Vestergaard Iversen. Det er jo, altså, vi snakker om, at vi skal højne uddannelsesniveauet heroppe. Selvfølgelig så skal de grønlandstalende også med, men det er jo ikke sikkerhedsmæssigt i orden, at man kommer ud på en båd, og der snakkes engelsk, og man ikke kan svare eller få hjælp på det, altså på det internationale sprog, som det nu betyder. Selvfølgelig så skal der tages hånd om de mange unge grønlændere, der er heroppe, men det er et arbejde, der er her i Grønland, i Inatsisartut, ikke i Folketinget. Godt. Bitsi Høgh, Simon? Ja, altså når vi snakker om udenrigspolitik og medindflydelse på udenrigshandlen, der må vi arbejde på, at flere grønlændere og flere studenter, elever, det kommer ud på ambassaderne, sådan at de kan lugte til, hvad der rører sig ud i de forskellige lande. Bare et eksempel, for eksempel et sted i Frankrig, der kunne man have det her unge mennesker arbejdende og lave oplysningskampagne om Grønland også. Fordi vi er ganske få mennesker. Og så vil jeg gerne lige sige, at det er fuldstændig nedværdigende af de unge mennesker og sige, vi kan da ikke sætte dem ud til forsvaret, fordi det ikke kan engelsk. Det er jeg totalt uenig i. At det er forkert at sende signaler om, at vi arbejder så hårdt med at få de unge mennesker ud på søværnet, for eksempel, fordi alle har ikke de rigtige kundskaber til gymnasial uddannelse, for eksempel. Og så er der nogle andre, der er rigtig, rigtig gode til at gøre andre opgaver, og det er der så også i marineservicen og søværnet. Godt. Jonas Nielsen, den får du lige lov til at svare på. Ja, altså i dag er der jo masser af muligheder for at få sådan en uddannelse inden for militæret. Og man får betalt billetten til Danmark, man får betalt billetten tilbage, når man har været til optagelsesprøve osv. Man får betalt billetten ned igen, når man skal ned og aftjene sin værnepligt. Så det er jo det, man melder sig til, hvis man melder sig til militæret. Men det er stadig vigtigt, at man skal kunne snakke dansk, når man er i dansk militær. Det bliver lige første omgang, den her runde, fordi nu er der også spørgsmålet om, hvordan man bliver bedst hørt. Skal man være indigneret og anklagende, eller imødekommende og diplomatisk? Hør med her. De skal repræsentere Grønland som helhed, og det grønlandske folk som helhed. Altså i modsætning til arbejde i Inatsisartut, hvor de enkelte politikere repræsenterer deres respektive partier, der er det i langt højere grad en samlet repræsentation. Altså når man er valgt for Grønland, godt nok på en partiliste, der skal man repræsentere hele Grønland og hele det grønlandske folk. Altså ikke tage sine partipolitiske slagsmål med i Folketinget. Dem skal vi holde her hjemme i Grønland. Altså det er jo meget vigtigt, at man er åben for samarbejde og har evne til at snakke med alle, og også regeringsmedlemmerne. Skal samarbejdet være mere venligt eller mere aggressivt? Jamen, det er jo klart, at hvis man er i stand til at snakke med folk, og man kan måske sige, at man kan jo ikke stå og skælde folk ud og samtidig bede om hjælp. Så man bliver nødt til at have en attitude, som er imødekommende og åben, og på den måde invitere til samarbejde. Her hørte vi de to tidligere folketingsmedlemmer, Lars Emil Johansen og Gubik Kleist, fortælle lidt om, hvordan man bedst får sin politik igennem nede i Folketinget. Og Per Rosing Petersen, i første omgang går vi ikke ind i den enkelte sag, men sådan helt overordnet, hvordan mener du, at I sikrer, at Grønlands sagsområder bliver bedst muligt varetaget af Danmark? Det er, altså, politik, inden for politik er der meget følelser også. Altså, når du brænder for et eller andet, så kommer der tit følelser op hos en. Altså, i Bartina Lag, i hvert fald for mit vedkommende, jeg har det bedst ved at sige tingene direkte til dem, jeg taler med, i stedet for at pakke det ind i gavepapir og alt det der. Så jeg siger tingene lige ud, uanset om altså, i stedet for at gå rundt og sige en masse syntetiske ting, og så gå om bag døren, og så begynde at bagtale andre. Sådan nogle ting gider jeg ikke. I hver form for forhandlingssituation, der er det jo en gefühl, du har. Altså når du kommer ind i en forhandlingssituation, hvor du sidder sammen med nogen,
kan du altid have en fornemmelse af, hvordan stemningen er. Og det er på den baggrund, at du bestemmer dig for, om du skal være diplomatisk, eller om du skal være det ene og det andet. Altså, det er jo en individuel situation, du har hver eneste gang. Og den fornemmelse skal man have, og det har man jo haft, når du har været inden for politik i mange år. Bitze Høegh, hvad tror du? Skal det være de beskidte kneb, eller skal man være venlig og diplomatisk? Jeg tror, der skal være en lille smule blanding af alt det her til sammen, for det kommer an på, hvad det er, vi snakker om. Snakker vi om politi- og justisområdet, der kan vi godt begynde at skælde ud. Fordi så er den der ydmyge, og hvis ansvar det er, så skal vi begynde at komme med krav. Fordi det der manglende inde i justisområdet, det gør, at man ikke følger det der menneskerettigheder, der er gældende også for Grønland. Det skal vi tænke på. Andre henseender, ja, ydmyghed, diplomatiskhed og det der med at kunne komme med krav. Ja. Randi Vestergaard Evaldsen, hvad skal vi regne med, hvis du kommer derned? Er det en hårdt fejtende kvinde, der bruger beskidte kneb, eller en diplomat, der prøver at skabe kompromiser? Jamen, nu tror jeg, der er flere, der kender mig efterhånden heroppe. Jeg er god til at forhandle mig frem til ting. Det bliver selvfølgelig en blanding af det hele. Vi kan ikke bare stå så... Der er brug for samarbejde. Det sidste regeringsperiode heroppe fra Grønland, der har vi gjort stor skade på det grønlandske omdømme i Danmark, og det skal vi have gjort noget ved, og det er jeg den rette til at få vendt om igen. Det handler om gensidig respekt, altså vi skal respektere Danmark og Færøerne. Færinger skal respektere os og Danmark, og den anden vej, Danmark skal respektere os. Selvfølgelig så er der et samspil af alle mulige funktioner, og det skal man også have som politiker for at komme frem. Ja, Jonas Nielsen, hvad tror du, man kommer længst med? Selvfølgelig kommer man længst med at være ydmyg til at starte med, men dermed ikke sagt, at man skal være ydmyg hele vejen. Så må man køre op i skala efterhånden, som tingene de skrider. Det er ikke nogen tvivl om. Når det så er sagt, så skal man også huske på, at uanset hvem der kommer ind og hvor ydmygt de ender opfører sig, og hvor diplomatisk de opfører sig, så er der stadig et landsstyre og et landsting heroppe, der er nødt til også at komme med nogle andre toner. Ja. Aaja Chemnitz Larsen, hvordan vil du få dine punkter igennem? Altså, jeg går til valg på troværdighed, og så går jeg til valg på at være respektfuld, men også forvente at blive respekteret af andre. Jeg tror grundlæggende, at man kommer igennem, eller får mest igennem, ved at man bygger broer i stedet for at brænde broer. Jeg tror, det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi fra Grønlands side får opbygget det renommé, som desværre er blevet skadet de sidste par år. Og jeg synes også, det er rigtig vigtigt at sige, at jeg har arbejdet internationalt, og der ved jeg også, at det gælder ikke... Det duer ikke rigtigt, at man brænder en masse broer. Man bliver nødt til at indgå nogle kompromiser. Man bliver nødt til også at være diplomatisk i forhold til at få nogle ting igennem. Og så vil jeg også gerne sige, at viden er magt. Altså, og det kan vi se helt konkret i Inatsisartut, da vi havde forslaget. Vi havde en familieretspakke. Og i forhold til forældreansvarsloven, der har jeg peget på 15 forskellige helt konkrete ting, som jeg heldigvis har fået opbakning til fra de andre partier. Så hvis man virkelig gider at grave ned i sagerne og virkelig tilegne sig noget viden, så kan man få rigtig mange ting igennem. Jeg tror, det er en rigtig vigtig del af folketingsarbejdet at tilegne sig rigtig meget viden. Men når man nu skal sikre, at alle millionerne fra en servicekontrakt på Thule, de havner i Grønlands Greenland Contract, altså ikke i Årslev, hvad skal man så gøre? Hvad er det for nogle knep, der skal med der, Per Olsen Petersen? Altså, du sagde det selv, ikke? Altså, Per Årslev, Greenland APS siger sig selv, ikke? Altså, det har ikke noget med Grønland at gøre overhovedet. Altså, der er det utrolig vigtigt, at det ikke kun er forsvarsforhold, vi skal have, og udenrigspolitik, vi skal have hjemtaget. En af de aller vigtigste ting er også, at Erhvervsselskabsstyrelsen, den skal vi også have hjemtaget heroppe. Men hvad skal vi gøre for at sikre, at politikken kommer igennem, når millionerne havner i Grønland? Altså, vi skal sikre, at vi har levnet i så mange år. Det kan vi se. GC har vi også levnet. Det har kun været dråber, vi har fået gavn af i virkelig mange år. Det vi skal gøre nu, det er, at det er Grønland, der skal tage nogle forhandlinger, og det skal være til den grønlandske befolknings gevinst, at vi drager ikke Grønland, Danmark. Det er Grønland, der skal forhandle, og det er Grønland, der skal lave nogle aftaler. Ja. Er I klar til at bruge beskidte kneb og prøve at hive Helle Thorning i samrådet, når det er nødvendigt, og ellers gøre det livet ubehageligt for hende for at få andre ting igennem? Randi Vestergaard Evaldsen. Altså her, der handler det jo helt konkret om at være synlig og blive hørt. Og det har de sidste 2 folketingsmedlemmer helt klart ikke været. De har været meget usynlige. De har været med til 4-5 afstemninger på de områder, der omhandler Grønland. Det er ikke godt nok.
Når vi kommer i Folketinget, så skal vi kæmpe for de områder, der omhandler Grønland. Vi vil være tilgængelige og synlige. Det handler om at være forhandlingsdygtige i de her områder. Komme med nogle... Hvor er det, du har savnet synlighed fra de nuværende medlemmer? Skal vi tage sælsagen og tulesagen for eksempel? Hvis man havde været på forhånd med de her ting i Folketinget, så var vi ikke kommet dertil, hvor vi er i dag. Man skal hele tiden være forberedt på de ting, der er. Selvfølgelig så er det ikke kun folketingsmedlemmernes ansvar. Selvfølgelig har vi også noget heroppe i Inatsisartut og Naalakkersuisut, men hele tiden, man sidder i tæt samarbejde med dem, der har forbindelsen ned til EU, så selvfølgelig så har folketingsmedlemmerne et enormt ansvar på de her områder. Aaja Chemnitz Larsen. Det er rigtig vigtigt, at man er fremme i skoene, og man ikke sover i timen. Udenrigsministeren valgte jo at indkalde alle grønlandsordførerne, uden at de 2 grønlandske folketingsmedlemmer blev indkaldt i sagen omkring Pituffik. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at vide, hvor var Naalakkersuisut henne i den sag. Det kunne være rigtig interessant at vide. Og i forhold til tabet af servicekontrakten, det ville jo have kostet vores samfund 50-100 millioner kroner. De penge, de skulle findes ude i samfundet. Det er jo befolkningen, der skulle betale for, at man tabte den kontrakt. Og der er jo en undersøgelse, som først kommer ud om Grønlands egen rolle, Naalakkersuisuts egen rolle i det her. Den kommer først ud efter valget. Det synes jeg er betænkeligt. Ja, Per Rosing Petersen. Ja, det er ikke kun penge, vi skal tale om her med hensyn til Pituffik, eller uanset hvordan og hvorledes. Altså, viden og erfaring er utrolig vigtige i sådan nogle situationer også. Så vi skal sikre, at den viden og erfaring bliver akkumuleret her i Grønland, i stedet for, at de fosser ud som en flod om foråret. Det er utrolig vigtigt, at vi har noget viden og erfaring. Godt. Jeg stopper lige her og tager ind, fordi at et af de konkrete bud, der har været på, hvordan at de grønlandske sagsområder, de ligesom kan blive varetaget, det har været IA's arktiske ministerium, og vi har lige en plakat, vi kan se på her. Den er bagved jer, og den her valgplakat, den viser en isbjørn, som får et sværd i hjertet, og det er jo selvfølgelig meget dramatisk og symboliserer, at Arktisk Ministerium vil være en aflivning af selvstyret. Aaja Chemnitz Larsen, vil du aflive selvstyret? Altså, jeg synes, jeg kunne godt tænke mig, at niveauet det blev hævet lidt generelt. Politik, det handler om at søge indflydelse, og vores forslag, det handler om at søge indflydelse fra dag 1. Fuld indflydelse fra dag 1. Det forslag, som Atassut blandt andet er kommet med, det gør, at vi skal slås med overhovedet at få grundloven ændret, sådan, så vi kan sikre, at vi har de her udvalgsposter. Jeg synes ikke, det er der, vi skal lægge vores kræfter. Vi skal have indflydelse fra dag 1. Det er det, det handler om. Det kommer vi lige forbi senere. Altså, men ellers så er der det her arktiske ministerium. Hvad er det, I andre I har imod det forslag? Randi Vestergaard Evaldsen. Jamen, Aaja, hun kommer så pænt ind på at sige, at politik handler om at søge indflydelse præcis, og det har folketingsmedlemmerne netop ikke gjort, og det er derfor, man vil have et Grønlands ministerråd igen. Det er lige meget, hvad de kalder det, budskabet og meningen er det samme, som der var i det man opsagde i 1987. Det her, det betyder, det er en tilgængelse på, at man siger, at vi kan ikke selv, og det er ikke rigtigt. Vi kan godt selv heroppe i Grønland. Det er enormt vigtigt, at vi ikke videregiver ansvaret igen tilbage til Danmark. Vi har hjemtaget nogle områder, og vi skal stå fast ved det. Et Grønlands ministerråd, det er et stort nej herfra. Jonas Nielsen, ja eller nej til Grønlands ministerråd? Selvfølgelig nej. Det vil også gøre det usikkert, hvor er det, man skal henvende sig henne for eksempelvis med snak med kriminalforsorgen. Er det så under det ministerium, der i dag har med kriminalforsorgen at gøre, eller under Grønlandsministeriet? Det er klart nej. Betty Høgh, Arktisk Ministerium? Det er nej, fordi fra Inatsisartut eller Naalakkersuisut, der har vi direkte kontakt med statsministeren, og det er Folketingets overhoved. Og hvis vi går udenom statsministeren, der er en omvej. Godt. Det bliver det for den. Du får lige lov til at svare her, Aaja Chemnitz Larsen. Ja, det handler om, at Grønlands interesser skal opprioriteres, og det er derfor, vi er kommet med det her meget konkrete forslag. Jeg har ikke hørt noget andet forslag fra nogle af de andre, så det kunne jeg egentlig godt tænke mig at spille tilbage. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at man bare kritiserer et forslag, uden egentlig at komme med et andet forslag til, hvordan kan vi sikre, at Grønlands interesser skal varetages meget bedre, end de gør i dag. Det handler ikke om, at folketingsmedlemmerne har sovet i timen. Det handler om, at vi skal have skabt en meget stærkere arktisk profil. Vi skal sikre, at der kommer øget fokus på at investere i Grønland. Vi skal sikre, at de her love de kommer hjem i opdateret tilstand, når det er, vi skal til at overtage dem. Per Rosing Petersen. Ja,
For det første, den der symbol, som vi lige så, er dybt kritisabel, og jeg er meget glad for, at Siumuts ledelse tog afstand fra det der. Det er en ting. Det andet, det er, om man skal oprette et arktisk ministerium eller ej. Det er, altså, vi samtlige partier, måske undtagen demokraterne, jeg kan ikke huske, hvad det har sagt, taler om, at vi skal lave en grundlovskommission her til efterårssamlingen. Og det betyder, at det er vi skal afvikle rigsfællesskab. Vi skal afvikle kompetencen fra Folketinget til Grønland endnu mere. Derfor er der nogle divergenser, hvad det angår. Vi har et andet løsning, som er langt mere interessant. Danmark er med i et andet union, fællesskab, EU, hvor Danmark er en lille bitte brik i kæmpe EU, hvor formandskabet går på skift. Det var måske en god idé, at rigsfællesskab, hvis det er sådan, det er ligeværdigt, som Helle Thorning i så mange gange har råbt og skreget om, at det er ligeværdige partner, hvorfor så ikke have formandskab på skift, sådan så Grønland, Færøerne og Danmark skiftes til at være formand for rigsfællesskabet, så længe det var. Et andet diskussionsemne er, hvorvidt den nordatlantiske gruppe den skal genoplives. Hør her, hvad de 2 tidligere medlemmer af Folketinget siger om den sag. Da jeg selv kom tilbage til Folketinget, der havde jeg den der og fik ideen om den nordatlantiske gruppe og stiftede den sammen med Gubik og Høgne efter valget i 2001. Så var det med et fællesmål, der siger at sikre større selvstændighed for Grønland og for Færøerne. Og det har vi opnået, og derfor har jeg ikke fundet anledning til at fortsætte det samarbejde. Fordi også færinger, også grønlændere, også danskere er forskellige. Altså det at være færing og det at være grønlænder er ikke længere nok til at danne basis for samarbejde. Så er det meget væsentligt, at de grønlandske folketingsmedlemmer arbejder sammen om de mål, som man sætter sig, og gerne med færingerne også, hvis det kan lade sig gøre. Så får man en langt stærkere position, end hvis man står alene. Nordatlantisk gruppe, ja eller nej? Aaja Chemnitz Larsen? Altså, vi har jo hele tiden gerne vil samarbejde, så det er vi jo åbne for. Noget af det, som jeg synes er vigtigt at sige, det er, at vi rakte også en hånd ud i 2011, og det bliver vi gerne ved med at gøre. Vi ser, at der er nogle ting, som nogle grænsehindringer for eksempel også, fra Danmark for eksempel, både til Grønland og til Færøerne, som kunne være rigtig interessant at arbejde med i fællesskab. Bitse Høgh, ja eller nej? En ting er, hvad Skåle færingen, han siger, at vi ikke kan samarbejde, fordi vi er alt for forskellige. En anden ting er, at vi sender 2 medlemmer til Folketinget herfra, og hvis vi skal være stærkere inden for det nordiske område, der synes jeg, at et samarbejde vil være fint. Det er ja. Per Rosen Petersen? Det er jo, der er jo først, valget bliver afgjort her engang torsdag nat. Og det er jo, man kan jo ikke på forhånd sige altså det kan være, at der kommer nogle helt andre med på suppen fra Færøernes side, og det er utrolig vigtigt, når man ser fordelingen af blå og rød blok, og hvordan indflydelsen kan gøres allerhøjst. Og hvis det er sådan, man kan gøre det på den her måde, så er det jo fint nok, at så skal man jo have nordatlantisk gruppe. Men kæmper man ikke bedre skulder ved skulder, ja? Det gør man jo. Ja. Jonas Nielsen? Ja, altså hvis det kan lade sig gøre, som sagt, enig i, hvad Per siger, det må man se efter valget. Og hvis det er sådan, at færingerne er med, om man vil mærke for noget ud af det, så er der ikke noget galt i det. Ja. Randi Vestergaard Evaldsen? Jamen, vi har det jo med i vores valgprogram, og jeg kan også se, at der er flere, der har taget det til sig. Selvfølgelig skal vi have det op og køre igen. I dag, eller var det i går, der meddelte den færøske folketingskandidat også, at de har svært ved at skulle samarbejde med os nu, fordi at de 2 forrige folketingsmedlemmer, vi har fra Grønland, IA og Siumut, ikke har kunnet samarbejde, og det skaber utryghed blandt de andre selvfølgelig. Men Demokraterne er det eneste parti, der faktisk har bevist, at vi kan samarbejde med alle i Folketing, eller i Inatsisartut og så ude i kommunerne. Selvfølgelig så skal der en demokrat ind i Folketinget for at kunne skabe samarbejde og troværdighed tilbage til. Bitse Høgh, hvor vigtigt er det, at de grønlandske kandidater, de kan stå sammen? Det er så vigtigt, og det er så utrolig vigtigt. Og jeg synes, det er synd, at der gang på gang bliver sagt, at der ikke har været samarbejde fra IA og Siumuts side i Folketinget. Det har der været i forskellige udvalg også. Men der har også været en del modstand mellem de 2 kandidater dernede, ikke? Altså, når du er her i Grønland, der er der kæmpe modstand. Altså, så er der mange ting, man er uenige om. Men når man er i Folketinget, så skal man huske på, hvem det er, der sender os til Folketinget. Vi skal have Grønland som hele vores baggrund.
Ja, det er jo et spørgsmål, om man stiller op som ambassadør eller repræsentant for et enkelt parti, men der har vel ikke været det store samarbejde i de seneste par år i hvert fald. Aaja Chemnitz Larsen? Jamen igen, at når vi går herfra til Christiansborg, så er det for at søge indflydelse, så er det for at varetage Grønlands interesser. Det er det aller vigtigste. Så har vi selvfølgelig nogle mærkesager. Vi vil rigtig gerne samarbejde. Vi vil også gerne samarbejde, hvis det bliver inden for Siumut for eksempel. Der har også været samarbejder, men selvfølgelig har der også været nogle uenigheder om nogle ting. Hvis vores færøske venner ikke ønsker at være med i en nordatlantisk gruppe, så er der jo mulighed for, at man kan lave en grønlandsk folketingsgruppe og stå sammen. Jeg tror, det er rigtig vigtigt at stå skulder om skulder for at sikre størst mulig indflydelse. Jonas Nielsen, er der slut? Hvad mener du? Ja, altså, selvfølgelig skal man da søge størst mulig indflydelse. Der er ikke noget at sige til det. Godt. Per Rosing Petersen, sidste ord. Helt klart. Altså, så snart vi lettere med Airbussen for eksempel, så er det ikke partier, vi står for. Det er hele Grønlands befolkning, vi skal arbejde for i Folketinget. Og helt klart, de 2 folketingsmedlemmer fra Grønland skal også arbejde sammen, som det også eksempelvis har gjort i selvkampagnen i Bruxelles. Der viser Inuit Ataqatigiit og Siumut, at det er utrolig vigtigt, også efter valget, uanset hvad for et parti man kommer fra, så skal de 2 folketingsmedlemmer arbejde tæt sammen for at opnå det bedst mulige resultat for Grønland. Og det bliver sidste ord for den her runde. Grønland skal have mere ansvar og større indflydelse på udenrigsspørgsmål. Sådan lyder det fra samtlige kandidater. Men hvor er det egentlig, det halter? Hvor ser I konkrete problemer? Per Rosing Petersen? Altså, som grundlæggende, der skal vi huske, at det er en folkeret. Det er en folkeret for et hvert folk at bestemme, have et selvbestemmelse. Og det ligger i sig selv, at det er fuldstændig forkert, at man skal kæmpe for at få nogle ansvar tilbage til Grønland. Det er en omvendt rækkefølge. Så derfor er det er så en ting, at vi står i en situation, hvor vi har det der rigsfællesskab, og der er nogle 32 ansvarsformer, som stadigvæk er dansk anliggende. Hvor er det helt konkret, at du synes, det halter? Udenrigspolitikken, der har jeg lige uddybet som en af de første ting, at samhandel og udenrigshandel og udenrigspolitik hører unægteligt sammen. Derfor er udenrigspolitik, hjemtagelse af udenrigspolitik, en af de aller vigtigste ting, vi skal gøre. Og igen, hvor er det særligt? Hvor er det, du har set et eksempel på, at det ikke fungerer? Ja, vi kan lige se eksemplet med Exilis-aftalen, og hvordan Martin Lidegaard... Men det er jo ikke samhandel. Det har utrolig meget med samhandel at gøre. Det har jo utrolig meget med økonomi og international samhandel at gøre. Så derfor er det et godt eksempel også. Ja. Aaja Chemnitz Larsen? Ja, der er flere forskellige eksempler, og jeg vil forsøge at være sådan meget konkret. I forhold til for eksempel et frivilligt SAR-beredskab, der kunne det også være rigtig interessant at se, hvilke muligheder der kunne være i forhold til at skabe det. Og i forhold til, jeg synes i virkeligheden også, det her arbejde omkring klimaforandringerne er også rigtig interessant i forhold til udenrigspolitikken, fordi at noget af det, vi ikke har her i Grønland, det er jo blandt andet ikke en tilpasningsplan. Hvilke muligheder er det, der er, når vi har klimaforandringer? Hvad er det for nogle erhverv, der eventuelt kan opstå ved, at der er de her klimaforandringer? Hvad er det for nogle erhverv, vi skal beskytte i forhold til at sikre, at de her klimaforandringer forholder sig til dem? Men jeg synes også, det er vigtigt i forhold til EU igen. Der er flere og flere beslutninger, som ikke kun foregår i Folketinget, men som foregår i EU. Hvordan kan vi være med til at sikre, at for eksempel EU vil være med til at udvikle vores fiskeri? Færøerne, Norge og EU har jo lavet en aftale omkring makrel, som er med til at sikre, at der er mulighed for at udvikle fiskeriflåden for eksempel, sådan så at det bliver tilpasset, det bliver moderniseret og fremtidssikret, sådan så at nye muligheder også bliver muligt. Bitsi Høegh, hvor er det, du ser problemerne? Altså, jeg vil gerne vente den om at sige, der hvor vi er svage, det er fordi, at vi ikke bliver inddraget i forhandlingerne, hvad udenrigs- og forsvarspolitik angår. Og måden, vi kan gøre os stærkere på, det er selvfølgelig, at vi kommer ind i udvalgene. Men hvad er det for nogle forhandlinger? Hvis vi lige skal være konkrete, hvad er det så for nogle forhandlinger, der har været problemer? Hvad skal jeg sige? Thule-aftalen, for eksempel. Den har vi hørt nævnt flere gange, men udover... Og så måske selvkampagnerne med udenrigspolitik. Altså, Men sælkampagnerne, det er vel ikke Danmark? Jo, det har vi været fælles om.
Jo, men Danmark støtter vel Grønland lige præcis i sælkampagnen. Rigtig meget. Altså udenrigspolitik er en svær emne. Når vi har selvstændighed, og vi er et suverænt land, så kan vi først hjemkalde udenrigspolitik og forsvarspolitikken. Altså så længe vi er i rigsfællesskab med Danmark, så er det os, der tilpasser os ind i danske og udenlandske, kan man sige det, kampe, altså diskussioner. Men jeg savner stadig lidt et konkret eksempel. Hvor er det sådan, at vi ser den her sag her? At vi er uden for forhandlingerne. Det er det, vi er svage på. Vi skal ind der, hvor der er emner om Grønland. Men vi sidder jo i udenrigspolitisk udvalg i dag. Ja, altså, det er jo ikke nok. Altså, der har været emner der, hvor vi ikke har været indblandet. Som? Ja, man kan sige, hvad kan man sige? Menneskerettigheder for eksempel. Det er godt. Som Danmark varetager. Ja. Jonas Nielsen, har du nogle eksempler? Nej, jeg har ikke nogen eksempler, men jeg vil sige, at det er jo vigtigt, at man kommer ind og sidder i de 4 udvalg, vi har snakket om. Og det behøver ikke at være en grundlovsændring. Man kan også bare komme ind som observatør. Ja, men man sidder jo i udvalgene i dag. Ja, det gør man kun i kraft af, at man får det tildelt fra nogle af de partier, man samarbejder med. Ellers så sidder man ikke automatisk i udvalgene. Men det er jo parlamentarisme. Man sidder ikke automatisk i udvalg, men der er jo så åbenbart velvilje alligevel. Er det reelt et problem? Ja, det er der et problem. Det er men ikke i den her periode jo. Altså, men jo ikke i den forgangne periode. Nej, men det er jo det, at man skal samarbejde med et parti. Det er jo det, vi gerne vil i Atassut. Vi vil gerne have, at de her pladser skal man have automatisk. Mm. Randi Vestergaard Evaldsen, hvor er problemerne? Der har været mange problemer. Der er jo nogle af dem, der er nævnt, og nogle af dem måske ikke så relevante hertil. Men der skal være mere respekt for de grønlandske interesser i udenrigspolitikken. Vi skal ind og se på muligheder. Hvad er det for nogle muligheder, vi ikke har set endnu? Vi kan snakke om Nordvestpassagen, som i fremtiden bliver et åbent havområde. Man snakker om det. Vi skal allerede nu være forberedt. Hvad er det, vi skal bruge området til? Vi er i konkurrence med for eksempel Island og Canada. Der skal jo være en havn et eller andet sted, hvor man skal omskibe containerne, fordi at skibene de skal kunne sejle i isvand. Men er der et problem der i dag? Vi skal jo høres i det. Vi skal være med. Vi skal være med i de der afgørelser og beslutninger, der bliver taget om de områder. Og vi skal ind og være bedre til at se de muligheder, der er om vores land. Men i dag, der kan man jo lige præcis i forhold til det her, der fører Danmark jo en stor kampagne for kontinentalsoklen. Den bliver en del af rigsfællesskabet, og det er jo for Grønland, at man gør det langt hen ad vejen. Fungerer det egentlig ikke meget godt på den måde? Det fungerer selvfølgelig meget godt, men vi skal høres meget mere. Vores folketingsmedlemmer har ikke været dygtige nok til at tage sig af de områder, der omhandler Grønland, og det er det, vi har brug for. Vi har brug for kompetente politikere til at sidde i Folketinget og varetage de forskellige områder. Ja, Per Rosen Petersen. Ja, vigtigheden kan du også måle på, hvordan den indrømmelse udenrigsminister Martin Lidegaard kom med den 4. januar i Søndagsavisen, hvor han sagde vigtigheden i det, at Danmark eller Grønland er en del af Danmark, når de laver forhandlinger med Det Hvide Hus eller præsidenten i Kina eller andre verdensmagter. Så bare det indikerer jo klart, hvor vigtigt udenrigspolitikken er. Altså, når Laurent Fabius, den franske udenrigsminister, skulle herop her for nogle måneder siden, så skulle hele forhandlingen foregå gennem udenrigsminister i Danmark. Det undgår vi, når vi har udenrigsminister eller ansvar for udenrigspolitik, klart. Og det er til vores gavn og til vores fordel, det kommer til at foregå, ikke den danske... Men hvor er det, du gerne vil have mere indflydelse? Hvad er det for en sag, du gerne vil, for eksempel? Altså, lad os tage i dag et godt eksempel. LOI, eller Letter of Intent-aftalen fra 2011 mellem Kubi Kleist, vores daværende formand for Naalakkersuisut, og Antonio Tajani, som var næstkommanderende i EU. Den Letter of Intent, den skriger efter noget mere. Og Kim Kielsen, vores nuværende formand for Naalakkersuisut, kom ned til Bruxelles i december måned og udvidede den der aftale. Og hvis du kigger sådan mellem linjerne på, hvordan det er letter of intent mellem... Det er mellem EU og Grønland. Ja, men er der noget i vejen med den aftale, der er generelt altså mellem EU og Grønland? Den nuværende aftale omfatter fiskeri, den aftale uddannelse, og den aftale noget vidensakkumulering. Den vil det gerne udvide med hensyn til
mineraler. Og det væsentligste i det aftale er, at der står, at det er en win-win-situation. Det betyder, at det er til gavn for det grønlandske samfund også. Godt. Aaja Chemnitz Larsen? Ja. Jeg synes desværre fra demokraternes side, det bliver sådan lidt den samme klagesang, uden at man egentlig bliver meget konkret. Så det synes jeg egentlig, det kunne jeg rigtig godt tænke mig, at man gjorde. Vi har jo talt om Pituffik rigtig mange gange. Vi har talt om sæl. Vi har jo egentlig stået tykt om tykt, eller hvad skal man sige. Vi har stået meget tæt sammen, både her fra Grønlands side, men også fra Udenrigs- og Sikkerhedspolitisk udvalg, for eksempel, hvor jeg sidder som medlem, sammen med naalakkersuisut, men også der er et rimelig tæt samarbejde med den danske regering. Så jeg synes, der er behov for at være mere konkret. Noget af det, som IA har opnået i Folketinget, det er jo, at vi har opnået blandt andet 7 udvalgsposter. Og det er jo en måde, man netop søger indflydelse på. I forhold til, at Grønland skal tidligere inddrages, der kan jeg være enig. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi bliver hørt rigtig tidligt. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi bliver taget, at der er respekt omkring Grønland og Grønlands interesser. Og jeg synes, at det er noget af det, jeg rigtig gerne vil arbejde for. Et helt konkret eksempel, det er i forhold til forhandling af forsvarsforliget. Der kunne vi rigtig godt tænke os, at vi var med ved forhandlingsbordet. Det er en af de ting, som vi synes har haltet rigtig meget i den periode, der har været. Randi Vestergaard Evalsen, kan du blive lidt mere konkret på, hvor det er, I vil lave noget om? Jamen, vi skal selvfølgelig deltage og markere os i forskellige internationale sammenhænge. Det kan være for eksempel FN's årlige generalforsamling, Arktisk Råd, møderne i Nordisk Råd og NAMCO. Vi skal deltage i de der områder. Men det gør vi vel allerede? Det gør vi allerede, men vi skal være endnu bedre til det. Der er mange områder, vi skal... I rigsfællesskabet, der er vi i Grønland, Færøerne og Danmark. Arktisk Råd, vi har en stor... det er os, der er placeret op i Arktis. Selvfølgelig så skal vi være med i de forhandlinger, der er om områderne heroppe. Men Grønland sad jo faktisk med i forhandlingerne i år. Ja, men hvor er resultaterne? Ja, det skal jeg ikke kunne svare på. Per Olsen Petersen? Arktisk Råd er en meget, meget vigtig del af det her også, fordi nu ser vi, at Kina vil gerne være med som observatør, EU vil gerne være med som observatør. Det indikerer jo vigtigheden af Arktisk Råds vigtighed. Ikke? Danmark er ikke en del af Arktis. Det siger sig selv, ikke? Altså, så det er jo Grønland, det er på baggrund af Grønland, eller rigsfællesskabet er med i det her, så Grønland skal være med. Men du er jo stadig ude i noget, der handler om, hvad Danmark får ud af det, og ikke hvad vi får ud af det. Det er derfor, det skal gøres omvendt. Men det er jo naalakkersuisut, der skal træffe beslutninger om selvstændighed, så det er jo ikke det, du skal ned og lave i Folketinget. Det kan have sin rigtighed. Ja, godt. Og vi går videre, for der er kamp om ikke mindst Inuit-undtagelsen, og det var kun med nød og næppe, at EU ikke lavede yderligere stramninger af den. Formand for fiskerfangerorganisationen KNPK, Henrik Sandgren, vil gerne have, at de grønlandske mandater kæmper for, at grønlandske varer de kan sælges i udlandet, heriblandt sæl. Hør med her. I forbindelse med Inuit-undtagelsen og andre handelsbarrierer i EU skal vores mandater være mere vågne og følge mere med. De skal især vide, hvilke dagsordner i Folketinget, der kommer til at påvirke vores politik i Grønland. Og ikke mindst skal vores mandater, i god samarbejde med den danske regering og de danske repræsentanter i EU, være oppe på dupperne, når det gælder handelsbarrierer over for Grønland fra EU-landene. Og være mere forberedte og være mere klar med oplysningskampagner, når dagsordner peger retning af Inuit-undtagelsen og handelsbarrierer. Vi har været lidt inde på det, men hvad vil I gøre for at støtte KNPK-formandens ønsker, Aaja Chemnitz Larsen? Jamen, jeg vil først sige, at jeg er meget enig med det, som han kommer med. Vi kan jo se på de tal, som KNPK selv er kommet med, at det har en kæmpe stor betydning. Det har betydet, at eksportværdien er faldet med 95%, og det har betydet, at omkring en tredjedel af alle dem, som har levet af sælfangst, at de bliver nødt til at leve af noget andet nu. Jeg har selv været bestyrelsesmedlem i Great Greenland, og jeg har siddet i Udenrigs- og Sikkerhedspolitisk udvalg, hvor vi også har drøftet de her ting, og har været med til nogle møder, nogle parlamentariske møder i Bruxelles, for at være med til netop at sætte fokus på, hvordan kan vi være med til at sikre, at det her EU-forbud, at det ikke har så stor en betydning, som det har i dag. Som det ser ud lige nu, så er processen rigtig svær i forhold til EU, og derfor synes jeg også, det er rigtig vigtigt at kigge på andre markeder. Jeg ved, der er nogle handelsfremstød, men jeg synes, vi bliver nødt til at blive meget, meget bedre i forhold til at bruge de danske ambassader rundt omkring i hele verden i forhold til at sætte fokus på
på salget af sælskind, fordi det er et bæredygtigt erhverv. Godt, og vi kan jo alle sammen blive enige om, at det er et bæredygtigt erhverv. Det behøves vi ikke at diskutere, men Bitze Høegh, hvad kan vi gøre for, at de får lov til at sælge dem til EU og andre dele af verden? Sælskind, diskussioner om sælskind, det er meget følelsesstyret. Fordi folk, de snakker om følelser, det der smukke lille sæl og alt det der, det styrer folks følelser. Og der skal vi være meget mere ude. Igen, ude på de danske ambassader rundt omkring i verden, hvor vi har flere grønlændere, fordi en grønlænder vil kæmpe for sin ret. Grønlænderen er den, der ved, hvad der rører sig hjemme i Grønland, også hvad sælskind angår. Jeg synes, vi skal udnytte os af, at vi får så meget støtte fra EU. Og det skal vi simpelthen udnytte. Ja. Og vi får jo også rigtig god hjælp fra vores rigsfællesskab i Danmark. Per Rosenlund Petersen, hvad kan vi helt konkret gøre for at støtte sælfangernes kamp? Ja, altså EU, hvis vi tager den globale befolkningsmasse, så er det jo 28% af den totale. Ja, så det er men nu er det EU, der handler om, hvad kan vi gøre der for at hjælpe dem? Der synes jeg, at man kan aldrig gøre nok. Det er helt sikkert. Men en anden ting, der er lige så væsentligt, det er, at vi skal have et ben ind i selve EU, og det har vi jo haft med den tidligere formand, den engelske kvindelige tidligere formand for udenrigsudvalget i EU. Hun var simpelthen en stor ambassadør, og hun gik rundt med sælskindsjakker og det hele, så flere af hende i EU, så flere skal vi nok komme frem. i EU. Randi Vestergaard Evalsen, hvad skal der gøres? Jamen, jeg har jo også selv deltaget tæt i det her. Jeg har været nede i Strasbourg, og så har jeg været med i Inuit Sida kampagne om det her, og så har jeg været i Bruxelles og holdt møde med Jørgen Dohrmann også. Da vi var nede i Strasbourg, der snakkede vi også med forskellige parlamentarikere dernede. De danske politikere, de gør et kæmpe arbejde for Grønland, men problemet det er, at de europæiske politikere, de aner ikke, hvad det er, de skal ind og stemme om. Vi har et stort arbejde heroppe i Grønland, og så komme med oplysninger om, hvad er det, I skal til at stemme om. Og vi kan jo ikke pålægge kun Danmark ansvaret. Vi har et ansvar heroppe at komme med nogle informationer og oplysninger om, hvad er det, I skal til at stemme om. Og dertil så har jeg fået besked fra en nede fra Slovenien, for eksempel, at de er gået i gang med en oplysningskampagne, som skal forklare, hvad det er, sælfangsten egentlig går ud på, sådan så de får en forståelse af, hvad det er, vi laver heroppe. Så det er sådan noget, vi har brug for. Bitze Høegh, de ved ikke, hvad de skal stemme om, men hvad kan vi gøre for at forklare dem, hvordan det hele hænger sammen? Det vi kan gøre, det er ophæve den der latterlige 5 kilos grænse. Vi har nogle af verdens reneste råvarer, og vi begrænser os selv, når vi får Fødevarestyrelsen hjem. Det er sådan noget, vi skal arbejde med, at vi kan få mere kød til Danmark, allerede til Danmark. Det vil hjælpe utrolig meget, for det er også en del af vores identitet, at vi kan spise sælkød. Ikke bare sælge skindet, men at vi også spiser sælkødet. Ja, Jonas Nielsen, hvad mener du, der skal gøres? Jeg mener, at man skal passe på ikke at gøre for meget ud af det her. Det er også landstingets opgave, landsstyrets opgave at forhandle med EU direkte. Det er ikke kun de her 2 politikere, der kommer til at sidde nede i Folketinget. Når det så er sagt, så skal vi også huske at prøve at kigge ind af. Man har hele Sydgrønland bundet op på det her sælfangst. Det burde måske være, nu rejser jeg selv rundt dernede i sommer. Det burde også være nemmere for dem at indhandle noget fisk, så man kan skifte erhverv. Man kan ikke tvinge sælskin ned i halsen på hele verdens befolkning. Og det bliver sidste ord for den her omgang. Vi går videre. Grønlands økonomi og råstofdrømmene er sat på lavt blus, og verdensøkonomien den galopperer knap så hurtigt, som den gjorde tidligere. Investeringerne de kommer ikke af sig selv. Det har dog været nævnt flere gange, at Danmark kunne vise sig som en værdifuld makker i kampen for at få fat i gysserne. Vi har talt med Minik Rosing, som stod i spidsen for rapporten til gavn for Grønland, om hvordan han tror, man bedst muligt bruger folketingspladserne i det spil. Jeg tror først og fremmest, at de kan prøve at skabe en god stemning mellem dem selv og deres kolleger i Folketinget, altså en god stemning mellem Danmark og Grønland og sådan en konstruktiv atmosfære, og prøve at anskueliggøre, hvorfor Grønland er relevant for omverdenen, deriblandt også for danske investorer.
Og så kunne man måske også prøve at se, at man kunne arbejde på nogle konkrete strukturer, som gør, at der kan startes nye erhverv i Grønland. Det kunne for eksempel være en anden form for investeringsfond. Hvis man fra grønlandsk side kommer og ligesom er med til at ønske, eller udtrykke et ønske, om man gerne vil have sådan en, så tror jeg, at der er meget stor grad af velvilje til også at prøve at lave sådan en konstruktion. Skab et godt forhold til de danske politikere og forklar, hvorfor Grønland er interessant. Jonas Nielsen, hvad siger du og Atassut til den opskrift? Ja, den er lige ud. Altså, det er jo sådan, det skal være. Det er det eneste rigtige. At man er nødt til at prøve at få nogen til at putte penge i investeringsfonden. Jeg var med nede og lytte til det her Future Greenland. Der var mange interessante ting, der dukkede op i, hvordan man kan skabe interesse for at investere i Grønland. Jeg mener, det var direktøren for Pensions Danmark, der havde et interessant forslag, som man helt sikkert skal arbejde videre med. Ja, Per Rosen Petersen. Der må jeg sige, at jeg er sådan en del uenig med min grandfætter i den her udspil. Altså det er utroligt vigtigt, at man i den her rapport, der er det en mindretalsudtalelse for Gudmund Dølfredsen. Det skal man være meget, meget, meget opmærksom på. Og man har senere hen også indrømmet fra Elisabeth Trafiks side af, at den der til gavn for Grønland er nok mere til gavn for rigsfællesskabet. Og det skal vi også huske på, fordi det er det, vi skal arbejde for. Men nu det er grønlandske interesser. Det her det er jo ikke til gavn for Grønland generelt. Nu taler han om at tiltrække investeringer til Grønland. Rigtigt. Er du mod det? Jeg er imod, at vores fokus kan være kun på Danmark. Altså, vi har den LOE, vi har lige haft besøg af det. Men fordi du har fokus på Danmark, behøver du jo ikke at udelukke resten af verden. Nej, overhovedet ikke. Tværtimod. Ja. Det er utroligt vigtigt, at det er verden, vi har med. Ej, Kemnis Larsen? Jeg tror, man skal se en plads i Folketinget som en platform for egentlig at gøre Grønland synlig i forhold til resten af verden, i forhold til udlandet også. Og der tænker jeg, at det at sidde i Folketinget og det at være i Danmark er en platform i forhold til resten af verden. Jeg tror, det er sådan, man skal anskue det. Jeg synes også, det er vigtigt at sige, at det handler også om troværdighed. Det handler om, at der er den her gode tone, og man er respektfuld i måden, man taler til hinanden på. Det handler også om, at selv små investeringer er jo med til at skabe nogle små erhverv her. Og i Grønland, der har det en rigtig stor betydning, og det synes jeg heller ikke, vi skal underkende, at selv små projekter, selv små erhvervsprojekter, har en rigtig stor betydning for vores økonomi. Godt. Konkret der peger min Grusing på muligheden for investeringer fra en vækstfond. Bitse Høgh, hvad mener du om den idé? Yes, altså, vi er fortalere for, at den danske statsvækstfond, den skal også gælde for Grønland. Og døren er åben der, og vi skal arbejde for, at det skal blive gældende. Ikke bare, at en anden fond overtager det her mange milliarder og lader dem blive der. Så nogle store investeringer, anlægsinvesteringer, lufthavne og havne, det er sådan nogle investeringer, vi har så ufattelig hårdt brug for at få penge for. Så det er vigtigt, at vi tiltrækker de rigtige mennesker. Og med hensyn til, at vi skal have gang i mineselskaberne, der er det også investeringer, vi har behov for. Så det er om at åbne sig for, hvilke handelsmuligheder der er for udenlandske investorer. Du mener, vi har brug for investeringerne, men hvordan får vi overtalt danskerne til at komme her og investere de her penge? Jeg synes også, vi kan komme ud over de danske grænser, fordi der er ufattelig mange penge at hente, også fra udlandet, når vi snakker om mineraler. Og når vi snakker om mineraler, udvinding af mineraler... Men så resten af verden, hvordan får vi forklaret dem, at det er værd at investere i Grønland? Jamen altså, Grønland har ufattelig meget ressourcer at byde på af råvarer. Der er jo ikke rigtig nogen, der har bidt på endnu alligevel. Det kommer. Det kommer? Det kommer, det er helt sikkert. Randi Vestergaard Evaldsen. Jamen, det handler jo om stabilitet og troværdighed for at få investorerne hertil, og det har vi også hørt flere udtalelser om. Så vi skal skabe en ordentlig troværdighed og stabilitet til Grønland. Dertil så vil jeg give Minik Russing ret i, at vi har brug for en investeringsfond for Grønland. Det har Rasmus Dalsgaard Andersen også været ude at snakke om, og det har vi jo med i vores valgprogram. Der skal være indskud fra den danske stat og så fra pensionskasser, og det skal være med til at skabe vækst heroppe i Grønland. For vi må jo sige, I stiller op til folketingsvalg, og det er det, I skal ned og stemme om. Det kan være en vækstfond fra Danmark. Det er desværre ikke råstof-eventyr eller ting udefra. Hvordan vil vi sikre, at vi kan få nogle af de her penge fra vækstfonden herop? Der er jo faktisk allerede afsat 5 millioner kroner i vækstfonden til Grønland i 2015. Dem skal vi jo gøre brug af.
Det er jo med til at skabe netop den her troværdighed til, at kan vi få pengene til at arbejde her i Grønland, kan vi skabe en større eksport for eksempel, så er det jo med til at genvinde den tro på Grønland, genvinde troen på, at man kan tjene nogle penge i Grønland. Hvis vi ser tilbage til 2013, der var der jo en helt anden tro på fremtiden. Der udgjorde investeringerne 25% af vores BNP. Det synes jeg er enormt tankevækkende. Vi vil rigtig gerne være med til en investeringsfond. Det har vi også lagt op til i arbejdet i Inatsisartut. Og det ved jeg også, der er flere partier, der har gjort. Så jeg synes, det er da noget, vi rigtig gerne vil bakke op om, at vi får lavet en investeringsfond. Men det kræver troværdighed, og det kræver, at vi er respektfulde i samarbejdet. Per Rosing Petersen. Nu ved jeg ikke, hvor mange af de andre kandidater har været til forskellige råstofmesser. Jeg har været til mange, både olie- og råstofmesser i Canada og andre steder. Og det er nogle helt andre. Altså, vi skal huske på, hvad det er for nogle signaler, vi sender ud. Altså, vi er et demokratisk samfund, og de tror, uanset hvem du taler med, så tror de på, at vores demokrati fungerer, og korruption er yderst minimal i forhold til andre. Så det er nogle andre begrundelser, som de kommer med. Ikke på grund af politisk ustabilitet, det passer overhovedet ikke, så det skal vi lige huske på. Kom ned til PDAC i Toronto hver marts måned, da vi hører nogle helt andre begrundelser. Tag til oliemesser i Texas, til St. John's eller til Vancouver. I vil høre nogle helt... Altså, det bliver ikke mere rigtigt, at man gentager en forkert melding. Det gør det altså ikke. Randi Vestergaard Evalsen. Vi skal jo nok ikke være så stille om at sige, at sidste regeringsperiode, der har man gjort stor skade på Grønland og troværdigheden og stabiliteten heroppe. Og det er noget, vi skal have genskabt. Det er heroppe i landet, vi skal have genskabt noget stabilitet. Men selvfølgelig så skal de kommende folketingsmedlemmer også være med til at være den troværdige medspiller i det her, sådan så vi kan... Vi skal jo være dem, der er ambassadører udadtil, også til den store verden, sådan så vi kan få dem til Grønland og investere heri. Godt. Vi går videre til næste runde. Retsvæsenet er et af de helt tunge sagsområder, som endnu ikke er hjemtaget. Et forhold, som bliver kritiseret, er det ulige forhold mellem forsvar og anklagere. Hør her, hvad næstformand for Foreningen Grønlandske Advokater, Finn Meinl, siger. Sådan som det er nu, er der ikke lighed i retten. Altså forsvarerne er ikke så godt rustet, som anklagerne og dommerne er. Og det skyldes blandt andet, at der endnu ikke er udpeget en landsforsvarer. Landsforsvareren er den, som fra lovændringen i 2010 var tilsigtet til at skulle tage sig af rådgivningen og uddannelsen af de lægeforsvar, og vedkommende er ikke udpeget nu her 5 år efter. Og det giver nogle problemer i forhold til uddannelse af de lægeforsvar. Der er byer, hvor der ikke er forsvar på nuværende tidspunkt. Der er byer på østkysten, der er byer her på vestkysten, hvor der mangler forsvar. Og det er helt oplagt, at det giver problemer. Landsforsvarembedet skulle have været op at køre, men det er ikke sket. Hvad vil I gøre ved det, hvis I kommer i Folketinget, Per Rosing Petersen? Altså, vi skal lige huske på, at der har været et retsvæsenkommission, hvor Per Hvalsø var formand, og det kom med deres konklusioner for 10 år siden. Det er på baggrund af det, at man er ved at lave om. Før den nuværende situation, der har vi jo haft lægefolk, som både var dommere og som var bisiddere. Det har man så lavet om på. Vi er i gang med en transformation fra det gamle system til et nyt system. Det giver selvfølgelig nogle lidt krus i maskineriet, men det er utrolig vigtigt, at der følger nogle penge med. Det er utrolig vigtigt, at man fik lavet en ekstra bevilling på 20 millioner på grund af, at hele vores system var 2 år bagud inden for retsvæsenet. Det siger lidt om samfundet som sådan, men det siger lige så meget om, at der mangler nogle penge, og det er utrolig vigtigt, at 2 nye folketingsmedlemmer skal kæmpe for, at de penge er til Grønland, sådan så vi kan komme op på et normalt niveau igen. For her har man jo netop sjoflet et område i 5 år. Aaja Chemnitz Larsen, hvad vil I gøre ved, at det ikke skal fortsætte, for at det ikke skal fortsætte? Altså, jeg vil gerne sige tak til Finn Meinl allerførst. Da jeg så indslaget, så tænkte jeg yes, fordi det er noget, jeg har kæmpet for, både som medlem af lovudvalget, men også som en del af min folketingskampagne. Det er 5 år siden, og noget af det, som blev påpeget dengang man lavede den her retskredsreform, det var jo netop, at det her det er faktisk noget af det aller vigtigste. Der bliver skabt en rigtig usund ubalance imellem forsvarerne og anklagerne, fordi anklagerne, som er en del af politimesterembedet, har jo mulighed for at have nogle jurister, der kan klippe dem på, til at de kan stå meget stærkt. Det har
Det har man ikke, når man står som forbryder for eksempel, og skal have, eller som kriminel, og skal have behandlet sin sag. Der er rigtig mange af de her forsvarere, som gør, hvad de kan, men det er reelt nogle kurser, de har, og ikke en længere uddannelse. Så derfor er det rigtig vigtigt, at vi får det her landsforsvarembede, som kan være med til at klæde forsvarerne på, så det kan skabe en meget bedre balance i retsvæsenet. Pizzi Høgh, Siumut, hvad mener du? Jeg kan ikke være andet end at være enig, fordi det, der sker lige nu inden for retsvæsenet, det er, at man prøver på at sætte sagerne ned med det her 20 millioner, som er blevet afsat her. Og hvad så, når det er tømt? Hvad så, når vi ikke har det her 20 millioner? Ophober sagerne så op igen, eller hvad sker der i det her? Hvor der så er nogle af pengene, der er afsat til at uddanne nye kredsdommere. Ja, altså, det nytter ikke noget, at hver gang vi får brug for at få hjælp, at vi skal tikke og bede og få penge overført. Vi skal have uddannet folk i det her system. Det er vejen frem. Fordi, hvordan vil du råbe Justitsministeriet i Danmark op og sige, det her, det skal vi have? Jamen, det skal vi have. Altså, der er ikke andet for, at vi påpeger, sådan står vi i dagens Grønland. Og hvis ikke man gør noget, så har man lovbrud. Fordi vi har lige ret til at få lige behandling i rigsfællesskabet. Så det her er nogle af de der bissetricks, de måske godt kan komme på banen? Ja. Og kreativitet. Randi Vestergaard Ivalsen. Jamen, staten skal selvfølgelig holdes ved ørerne i det her. De har stadigvæk området, eller varetager området. Det er enormt vigtigt, at vi med andre ord kæmper på de områder, der ikke er hjemtaget. Når man er i rigsfællesskabet, som retsvæsenet eller området her også er, så er det enormt vigtigt, at man har de rigtige ressourcer heroppe i Grønland til at varetage de områder, der er. Så selvfølgelig, når man kommer ned i Folketinget, så er det en af de områder, vi skal holde ministeren ved ilden til, sådan så man hele tiden er opdateret, sådan så man har de rette ressourcer heroppe. Vi kan ikke løbe væk fra, at vi har en høj kriminalitet heroppe, så selvfølgelig så skal vi have de fornødne ressourcer til at kunne klare og komme videre heroppe også. Aaja Chemnitz Larsen. Holdningen fra den danske regering på nuværende tidspunkt, det er, at pengene skal findes inden for retsvæsenet. Og det er et ret forsømt retsvæsen. De gør vitterligt, hvad de kan. Der er rigtig store udfordringer i forhold til at få kredsdommere, for eksempel. Og der er jo rigtig mange opgaver, som bliver løst ude i kredsretterne. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi får afsat særskilte øremærkede midler til at lave et landsforsvarembede. Det har en kæmpe stor betydning for borgerne. Og det er ikke kun retsvæsenet, der er blevet sjoflet noget. Det er anstalterne også, og ansvaret for anstalterne ligger også fortsat i Danmark. Et af de områder, som møder kritik, det er behandlingen af tilbageholdte, det man andre steder kalder varetægtsfængslede. Tidligere blev de anbragt i politiets detentioner. Det kritiserede Folketingets ombudsmand for nogle år siden. Han synes ikke, at det var ordentlige forhold at byde folk, der skulle ind og sidde i længere tilbageholdelse. Derfor anbefalede ombudsmanden, at anholdte, der skulle være længere tid tilbageholdelse, blev overført til anstalterne. Det råd blev fulgt, men det var ikke uden omkostninger. For hør her, hvad direktør for den grønlandske kriminalforsorg, Hans Jørgen Ingbo, fortæller. Men det man ikke gjorde, det var at følge op med nogle ressourcer, sådan så vi i anstalterne kunne indrette særlige arrestafsnit til at håndtere de tilbageholdte, som samtidig har været præget af en adfærd, som det var svært for personale at håndtere. Vi har heller ikke fulgt det op med særlig uddannelse af personale i at varetage sådanne arrestopgaver. Og det betyder, at indimellem så står personale i anstalterne med nogle i en meget vanskelig situation. Samtidig har vi ligefrem måttet hente hjælp fra fængselsbetjente i Danmark, som har erfaring i den slags. Så vi har et problem, og det har vi fælles med politiet, fordi politiet står jo også lidt magtesløse. De er heller ikke forberedt på at skulle opbevare folk i detention i længere tid. Så det er lidt af et problem, og det vil vi rejse det problem, sådan at der kan blive taget stilling til det i Justitsministeriet. Det Hans Jørgen Ingbo, han fortæller, det er, at de i dag i anstalterne står med en masse, de får fra detentionerne, og de har simpelthen ikke uddannelse eller faciliteterne til at tage sig af de her mennesker. Hvad tænker I, når I hører det, Aaja Chemnitz Larsen? Ja. Jamen det kan jeg kun bakke op om. Noget af det, som vi rigtig gerne vil være med til, det er at sidde med ved forhandlingsbordet, når kriminalforsorgsforliget skal forhandles på plads.
Som det er i dag, så er det en samlet pulje i forhold til Grønland og i forhold til Danmark. Så derfor så bliver de grønlandske interesser heller ikke varetaget godt nok, så det vil vi rigtig gerne være med til. Hvis vi kigger på Sisimiut for eksempel, så er det jo en gammel barak, som udgør en anstalt. Og hvis vi kigger på et område, som jeg også har været meget beskæftiget med, nemlig de 15-17-årige, så har vi ikke rigtig de tilbud til dem. Vi har lavet en sikret institution herfra, fordi der ikke har været nogen ordentlige forhold i forhold til at sikre, at de kan være på anstalterne. Jonas Nielsen, Danmark slipper lidt afsted med at sjofle nogle områder her, men hvis du kommer ind, hvad vil du så gøre for, at det i hvert fald ikke går stille hen? Ja, for det første så vil jeg sige, at vi også skal løfte lønnen på de hjemmehørende, så den kommer op og have et tilsvarende niveau på dem, der kommer udefra. Det er en af de sager, en af de mærkesager, som jeg har. Det vil også betyde, at forhåbentlig, at de bliver noget længere i deres stilling, og at man ikke har den store udskiftning. Derudover så skal man selvfølgelig også huske på, at man er ved at bygge et nyt fængsel i Nuuk. Så det vil jo også lette noget af trykket. Men ude på kysten, der skal selvfølgelig investeres i fængsler. Det må man jo arbejde for. Betty Høgh. Vi har blandt andet i Siumut arbejdet kæmpe for, at der skal være midlertidig anstalt i Kangerlussuaq for eksempel. Og det har jo også hjulpet lidt på situationen. Og nu er der i gang med en større anstaltbyggeri i gang. Så det vil også hjælpe på presset. Vi skal tænke på, vi lever i en kæmpe kyst. Og når der er indsatte, deres forhold bliver, mange steder bliver deres forhold accepteret, fordi man ikke kender andet. Og det er for dårligt, fordi der har vi en kæmpe opgave med at fortælle folk, at uanset om man er ansat eller indsat, så har man rettigheder til at have et ordentligt arbejdsforhold. Per Rosen Petersen. Jeg må give Jonas ret i det der med lønforskel, det er rigtigt. Det er en af de væsentligste ting, vi skal også have med. Jeg synes, når du kigger på tidshorisonten, hvor mange år vi har prøvet at få den ansat herop til, og vi hører de problemer, både Finn Meisel og kriminalforsorgsdirektøren siger, altså, jeg synes, den danske regering har et alvorligt forklaringsproblem. Når vi ser Mette Frederiksen komme ud med den her udtalelse om, at hvis Snuptag har 450 millioner til inden for justisområdet, at vi så skal kæmpe så meget for at få bare 20 millioner, det er fuldstændig ude af proportioner. Hvis det er sådan, de virkelig seriøst vil gøre noget ved det der rigsfællesskab, så skal det altså punge ud med pengene. Det er helt sikkert. Hvorfor har Danmark fået lov til at sjofle det her, uden at der er blevet råbt bål og brand her, Randi Vestergaard Evaldsen? Jamen, den danske stat skal jo rette op på alle de nuværende manglende ting, der er. Der skal være orden i politiets ansættelsesforhold også. Vi skal have samme ansættelsesforhold, som der er i Danmark. Også med lønnen. Ja, vi skal have det samme. Vi har faktisk lige talt med tillidsmanden ved politiet for at undersøge det, og han siger, at der er stort set lige løn. Ja. Siger politiets tillidsmand. Må jeg lige tage den, eller? Ja. Ja, tak. Det er jo ikke kun politiet, der drejer sig om, når jeg siger politiet. For det første, så du taler om anstaltsbetjente. Nej, nu var det selv, der bragte politiet på banen, og det er ikke helt rigtigt, hvad manden han siger. Der er forskel på deres pensionsvilkår. Hvor den grønlandske er højere. Hvor den grønlandske er højere. Det siger Michael, eller Finn Jeppesen. Men så kan vi bare tage, kontorpersonale dernede, eller IT-personale. Men lad os hellere kigge på de overordnede linjer, fordi der er et ting inden for anstalterne, vi gerne lige vil høre, hvor der i hvert fald bliver sjoflet. Hans-Jørgen Engbo, Kriminalforsorgens direktør, han kritiserer også de aktiviteter, der foregår inde i anstalterne, hvor de indsatte bliver tilbudt. Oprindeligt var det sådan, i grønlandske anstalter, de var åbne, hvor man bare sov der, og ellers var man en del af samfundet. Man arbejdede og havde fritidsliv i samfundet. I dag sidder der dog flere indsatte, som ikke kan komme ud i samfundet, og det giver nogle problemer. Hør her, hvad direktøren for Kriminalforsorgen fortæller. I anstalterne har man ikke nogen faciliteter og ikke nogen tradition for at beskæftige de indsatte med værkstedsarbejde eller uddannelse inde i anstalterne, som man har i danske fængsler. Vi har gjort en ihærdig indsats i de seneste par år for at etablere beskæftigelsesmuligheder. Det er også lykkedes at få de fleste af de indsatte i anstalterne, som ikke kan komme ud og arbejde ude i samfundet, at få dem sysselsat med et eller andet. Men det er slet ikke på et kvalitativt niveau, der svarer til, hvad indsatte i danske fængsler bliver tilbudt. Betty Høgh, hvorfor er grønlandske indsatte tilsyneladende skal de ikke have samme forhold som de danske indsatte? Det skal det da. Vi kræver alt for lidt med hensyn til
af både beskæftigelse og faciliteter for det indsatte. Det er helt klart. Og hvis altså, hvor skal vi starte fra, har jeg også lyst til at spørge, fordi når vi kender til forholdene, der har vi også en pligt til at fortælle Justitsministeriet, og det synes jeg, folk har gjort i så mange år og kæmpet for. Og hvorfor er det så svært at få rettet op på det her problemer? Det er fordi, man ikke tager os alvorligt. Så hvis du bliver valgt ind i Folketinget, hvor vil du så starte? Med hensyn til anstalterne, jeg vil starte... hvor starter man hen? Vi skal have bedre vilkår for faciliteter og bedre bygninger til de indsatte, som igen vil betyde, at det er bedre arbejdsvilkår for medarbejderne. Aaja Chemnitz Larsen, hvordan kan Danmark slippe afsted med det her? Altså et vigtigt princip i forhold til vores retssystem og vores anstalte, kriminalforsorgen, det er jo resocialisering. Det handler om, at vi skal have nogle flere behandlingstilbud. Det handler om, at vi skal have nogle flere beskæftigelsestilbud. Det er rigtig vigtigt, at vi får slusset folk tilbage i samfundet. Der er jo lavet en undersøgelse for ikke så lang tid siden af Flemming Balvig, som viser meget tydeligt, at resocialisering lever meget stærkt i vores kultur. Det er en meget stærk del af vores kultur. Og jeg synes igen, jo tidligere, jo hurtigere vi kan lave en indsats i forhold til at få folk på rette spor igen, jo bedre. Jeg synes også, det er vigtigt at sige i forhold til kriminalforsorgen i friheden, at i dag så er der ikke lægetjek, for eksempel hvis en person har fået medicin som en del af den dom, som de har fået. Det har man ikke. Det synes jeg er dybt bekymrende i forhold til, at vi har et moderne retssamfund, som åbenbart negligerer nogle af de rettigheder, som folk faktisk har. Hvordan får vi det her forklaret til Danmark? Det handler jo om viden, og hvis man har viden omkring, hvordan kriminalforsorgen hænger sammen, det handler jo noget om at gå i dialog med kriminalforsorgen, for at finde ud af, hvor er det skoen trykker henne. Det handler også om at blandt andet se på, hvordan ser det ud i de danske fængsler. Jeg har været over at besøge Hersted Vester tidligere, hvor Hans Jørgen Engbo jo også har arbejdet. Og der kan man se, at de har nogle helt andre tilbud til de grønlændere, som er. Og jeg kan være bekymret for, når vi får det her fængsel her i Grønland, hvordan kan vi sikre nogle lignende tilbud? Fordi det kommer til at blive rigtig svært. Hvordan kan vi få danskerne på bedre tanker, Per Rosenpedersen? Det er fuldstændig. Udover det der 450 millioner. Efter COP15, der fik vi også at vide, at man vil bruge milliarder inden for politiet. Hver eneste gang, der har været en eller anden terrorhandling i Danmark, har vi jo set, hvordan danskerne og den danske regering har puttet flere hundrede millioner ind i, hvor man samtidig negligerer fuldstændig og ser igennem fingre med, hvordan forholdene her i Grønland. Det er rigtigt, det her sidste uge eller forrige uge, var der en stor presseomtale omkring vores resocialiseringsresultat her i Grønland, og det er utroligt godt. Men altså, det skal ikke få os til at læne tilbage i lænestolen og sige, det er godt nok. Vi skal gøre noget for, at tingene er bedre, og tingene sker på samme niveau som i Danmark. Det er fuldstændig rigtigt. Er det her dårligt arbejde for de grønlandske folketingskandidater, eller er det rent dansk magtarrogance? Jeg tror, det er den sidste. Randi Vestergaard Evaldsen. Jamen, man skal jo i dialog med justitsministeren her. Det har man så ikke været dygtig nok fra de tidligere folketingsmedlemmer igen. Der skal være bedre vilkår på de her områder for de ansatte og for de indsatte. Vi er i rigsfællesskabet, og det her område, det er under den danske stat. Selvfølgelig så skal man holde den danske stat ved ørerne i det her. Det er helt grotesk. Også det med fængslet, der skal bygges her. Man begyndte at snakke om det i 1972. Hvor mange år er der gået nu? Der er gået 43 år. Sådan skal det jo ikke foregå. Vi skal være meget bedre og meget hurtigere til at få de her ting igennem. Ja. Jonas Nielsen? Ja, selvfølgelig er jeg enig i, at man skal presse på. Og der må man så godt skrue bisen op, eller gå lidt op ad skalaen, som jeg var inde for. Eller inden for, ja, Når det så er sagt, så har vi det her nye fængsel, som man nu bygger i Nuuk. Der har jeg ladt mig fortælle, at der faktisk ikke er en eneste i Hersted Vester af de grønlandske indsatte, der har lyst til at flytte herop. Så det er jo lidt påfaldende, at man bygger et fængsel. Og dem, der så kommer til at flytte ind, det bliver åbenbart kun de nyindsatte, så at sige. Aaja Chemnitz Larsen, hvad vil du gøre for at få råbt dem op ned i Justitsministeriet, så de hører det? Altså, jeg synes, det vigtigste det er, at vi skal sidde med ved forhandlingsbordet, når det er, den her kriminalforsorgsforlig skal falde på plads. Det er rigtig vigtigt, at vi varetager de grønlandske interesser, og vi bliver hørt i forbindelse med det her. For at kunne gøre det, så kræver det, at vi har rigtig stor viden omkring hvordan tingene egentlig forholder sig, og vi er meget konkrete i de krav, vi har i forhold til, hvordan vi kan sikre, at kriminalforsorgen generelt bliver løftet i forhold til, hvordan det er i dag.
Godt, og det var, hvad vi nåede den her omgang. Men husk, at vi er tilbage på onsdag med en partilederrunde. Og har du spørgsmål til partilederne, så skriv på vores Facebook-side ved Valg i KNR. Tak for i aften, og godt valg.